Hej så, velkommen til den her video. Der skal vi spille noget CSGO, som I kan se her. Jeg har glædet mig rigtig meget, fordi vi skal prøve at lave en challenge, og det er only pistol challenge. Så vi kan lige så godt bare... man kan ikke throw, og jeg er noob til det her spil, så jeg prøver egentlig bare at lave pistol challenge. Jeg må heller ikke købe ting. Jeg må kun tage de ting, der kommer. Ja, jeg er rimelig noob, som I kan se. Men vi ser, hvad der sker. Oh my god. Oh my god. Ja, det bliver en meget pinlig video, det her. Så yes, first kill. Let's go. Damn! Anden kill, let's go, headshot. Og giv mig en medgun, We need meds. Så. Føler lidt, at vi godt kan vinde det her. Føler vi er gode. Nej! Fuck. Let's go. 16 oppe. Giv me some meds. Nej! Nå okay, men vi prøver at vinde. Fuck off. Yes. Fuck, det er godt det her, mand. Det er godt det her. Jeg må ikke bruge min famish, jo. Jeg må kun bruge Øj. Der er to, what the fuck? Der var to. Og det er ikke så godt. Bare lige, oh shit. Okay. Ej, jeg har ikke set. Fuck, jeg er lort. Nå, men skriv i kommentaren, hvis I vil se mere af sådan noget her i fremtiden. Det kunne være rigtig... Jeg kan i hvert fald rigtig godt lide at lave det. Jeg synes, det er meget hyggeligt. Så spille lidt CSGO. Jeg har lige downloadet CSGO. Men den her har jeg sgu lidt kedet med, fordi det er en af mine gamle skins. Det er en af de gamle gode. Husk at like videoen, hvis I ikke allerede har gjort det. Og oh my god. Let's go, oh my god. Fuck, jeg tror ikke jeg havde opdaget, at der stod en bag ham. Fuck. Men jeg kommer til at uploade sammen med Asbjørn i morgen, tror vi. Jeg tror, at vi kommer til at... Altså, det er lørdag i dag. Jeg ved ikke, hvornår den her video kommer ud, men... jeg tror, den kommer ud i morgen, eller så det kommer den ud i aften i dag. Ja, og jeg tror, jeg kommer til at lave nogle videoer med Asbjørn i morgen. Vi skal ud og køre løbehjul og sådan lidt. Så det tænker jeg bare at gøre. Yes, jeg fik ikke nogen... Fuck, jeg kom på en anden sidste plads. Se, jeg får en rank her. Ja, altså, vi skal bare vide, det gør, at jeg er det der Corporal rank 7. Men jeg kommer i... det er fordi, jeg har jo lige downloadet spillet efter lidt tid. Jo. Efter et par år faktisk. Nej, ikke et år. Måske et år, ja. Spillede jeg det sidst, så jeg har stadig lidt i det, men jeg er ikke så god, desværre. Jeg har kun sådan 80 timer i spillet. Det er ikke så godt, men jeg håber egentlig bare, at I har lyst til at se videoen, og nu prøver vi at se til, og jeg har også nogle fede skins faktisk. Ja, jeg ved ikke hvor gode de er, og ikke meget gode. Men ja. Var det en bot eller hvad? Det er bots. Fuck, jeg lort, jeg tager til bots. Vi er fucking... Oh my god. Det er et dårligt sted at sætte mig, det må man sige. Ikke tage, hvis mit tastatur larmer lidt, det er lidt højt. Yes. Fucking hell. Ja, oh my god. Var det en, der var deroppe? Det synes jeg så. Nej! Yes! Hvad så der? Fuck, den kan skyde hurtigt, de der double pistols, man. Fuck, de klik. Let's go. Det kan noget.
Nej, han skulle have et skud med, og så var han fucking død ham der. Og nu har vi digget. Vi venter. Hvad? Hacks, mand! Hvad fuck? Bah. Han var også næsten halv liv, vil jeg sige. Oh my god. Shit. Folk, sidste gang jeg spillede, var folk satme ikke så gode. Det så bare mig, der spillede med bots. Vi på anden, tredje, sidste. Kom her, kom her. Let's go. Ej. Okay, autosniper. Autosniper er lidt for over. Oh shit. Oh my god. Så skal vi have nogle kills med den her. Ej, de er for gode folk. De er simpelthen for gode. Folk er for gode til mig. Bare ved den her. Ej, nej. Damn. Yeah. Kom. Jeg kan godt få dem. Kom nu, nu vinder vi. Skal komme sammen, hvis I tror, jeg vinder den her. Skal vi ja eller nej, fordi jeg tror ikke, jeg kommer til at vinde. Vi vinder. Prøv at se. Han har ikke set det, han har ikke tænkt over det. Det er sindssygt det. Prøv at se. Oh! Double kill! Nej! Oh my god. Oh, fuck et chok, man. Nej, et chok. Så vi venter her. Er du klar? 3 nu. Push den. Ej, nej, så sidder han der. Jeg glemmer selvfølgelig at kigge rundt om hjørnet. Det er sgu ikke så. Det er ikke så smart, når sådan noget sker. Oh my god. Her. Jeg skal lige spawn ind her. Oh my god. Bang. Der var fucking 2 fra mig, mand. Hvad fuck sker der, mand? Oh man, fucking hell. Ja, okay. Men det er også svært, når jeg kun har fucking pistol. Jeg håber, at teknik det er en pistol. Hvad så? Oj! Nej! Fuck, det var ellers tæt på, mand. Nej, hvad? Jeg rammer ham i hovedet. Hvad fanden? Kan man da ikke det der. Yes, deal. Come on. Nej, hvad? Jeg skulle lige tage... Jeg trykkede. Nej. Jeg skulle lige tage skud. Det er ikke spawn-kill om der. Ja, han skal dø ham der. Fuck, jeg havde opdaget ikke engang noget ved siden af. Jeg var så fokuseret på at skyde ham der. Yes sir. Let's go. Okay, damn. Folk er overalt jo. Yes. Jeg havde set ham. Jeg skulle lige bolde den. Det var dumt. Jeg skulle bare fucking vente med ham, altså. Men jeg håber lyden er god, og det første video jeg nogensinde har lavet med at spille CSGO. Let's go. Ej, Og forresten, jeg må også gerne bruge en knife. Så hvis der kommer en case, hvor jeg kan bruge en knife, må jeg gerne det. Damn. jeg prøvede. Man skulle lige have lidt til... hvad hedder det, videoen. Jeg håber vi kan få et knife. Like den her video, hvis vi får et knife kill. Det kunne være rigtig fedt. Det var rigtig gang på det. Oh my god. Oj. Det kunne blive til noget der, Sidder bare her. I camper. Oj.
Shit, det er på ellers. Bah, hvordan fik jeg ikke ham? Hvad fanden? Om jeg har rykket mig lidt, vil jeg da sige. Ham er jeg altid på. Yes, tak. Han er fucking lort, ham der. Hvor mange kills har jeg med den her nu? Jeg vil lige kigge stat track her. 57, vi skal op på 50. Vi skal op på 60, skal vi sgu. Vi er 2 fra at være på 60, kom så! Teknik. Fint nok, fint nok. Den er god, det kan jeg godt lide. Så ser vi lige. Der bliver der budt an på her. Så. Ej. Man skal ikke sætte sig lige der, det er ikke et godt sted. Den er dårlig, den der Glock. Den der. Bare! Vi kan klikke så hurtigt, mand. Hvad fanden vil du have mig til at gøre? Han skal jeg få ham, han skal jeg få. Let's go. Ej, altså AK mod en Glock, det er jo også hard, ikke? Ej, det var den samme, hvad fanden? Hvad fuck, han var den samme? Så. Og så, 59, 9. Ej, hvor er jeg lort. Det er da helt sindssygt. Kom nu. Jeg kan godt fucking dræbe ham her, mand. Let's go. Ja, nu kommer han. Put it on, pick it up. Ej, det var copyrightet, hvis jeg synger sange. Ej. Fuck. Hvad fanden sker der? Okay, hvis den her video rammer 20 likes, 10 likes, den her video rammer 10 likes, så laver jeg en ny video, hvor jeg kun må bruge, nej, jeg bruger, nej, fuck, jeg kommer lige, nej, jeg må lige så bruge den, nå fuck det, jeg glemte det lige. Jeg håber jeg fik det kill. Hvor mange kills er jeg på? Please giv mig 60. Nej, 58 stadig. Kom så. Vi skal op på 60, før vi slutter videoen. Hvad? Fuck, det var sindssygt. Nej, det var sindssygt. What the fuck? Jeg skød ham i. Jeg plaffer ham bare i luften. Plaffer ham bare direkte. What? Jamen, de klip dem. Ej, der kommer jeg til at bruge den der. Det tæller ikke. Jeg havde heller ikke stat track på. Okay. Ui. Jeg fjerner lige hans skal. Så står han deroppe, mand. Han er lige fucking livet der. Og jeg tænker, det var alt for videoen i dag. Jeg synes, det har været skide hyggeligt at prøve at lave den her challenge. Jeg håber, I gider like videoen. Og som sagt, husk at like videoen, for hvis I liker videoen, så kan, hvis I får 10 likes, så kan det være, at vi laver en ny, hvor vi finder på en anden challenge. Så I skal egentlig bare huske på at skrive i kommentarer, hvis der er noget. Ja. Vi ses, det var rigtig hyggeligt. Hej.